podcast igen. Nu har vi været ude og teste. Helt ude, der hvor vi næsten ikke kunne sælge. Derude hvor kraven de vender. Ja. Morerne de vender. Morerne de havde givet op. Ja. Men vi havde stadigvæk dækning. Og vi sendte derude fra midten af den yderste bane, så det fungerer. Ja, så der er det upload, vi skal bruge for at kunne sende live. Det er det. Ja. Så okay. Nu skal vi bare i gang. Nu skal vi bare i gang. Kan det ikke snart blive lørdag? Ja. Det satser vi på.